Det var fandme godt nok noget. Skal vi gøre til den næste syv, så nu er det sådan lige. Dæk op, og så kan vi sætte den helt op bag, altså der skal ud af den. Det var fri bakken. Hvem har den anden? Her! På tredje! Her!
Og så væk med den! Sarah, nu lad den nu være, skat. Hold den bare. Ikke? Hold du den bare. Ja, ja, så vi kan lige. Hvad er det? Den dag skal dreje, men han har en dag derude, hvor de så vil hyre ham ind til at lave noget af hans gamle arbejde. Så det er meget hyggeligt. Så jo. Kom nu, drenge, lidt mere, kom nu! Godt, Malte! Spil dig tæt, Markus! Jeg vil også vælge, hvis jeg havde bare en tredje glas eller højere op, så ville jeg ikke vælge. Men det var jo, det var, de brugte jo, hvad skal man sige, i vinterhalvåret. Der havde de en coach hyret ind, der giftede og kommer i hånden. Ja, det er så ulækkert. Han får i hvert fald, han får øvet i dag. Der er noget at lave til ham. Det må man sige. Og du kan godt se, at det er jo ligesom, de forstår. Ej! De forstår jo heller ikke. Det var forsinket reaktion, var det ikke det? Det er flaks. Ui, han. Så, smøjte det. Tak for kampen. Så bliver vi også i dag for kampen.